Alle tiders. Vi er ved at være klar igen. Det er jo altid interessant både at have overtaget værtsrollen et kort øjeblik, og så skulle introducere sig selv. Men det vil jeg så gøre. Christian Kjeldsen og jeg skal tale omkring matematikfærdigheder, som vi måler i IA-studierne. Og bagefter så kommer min kollega og taler om, hvordan man træner matematik og kigger på matematik i øvrigt. Så der er sådan to perspektiver på det. Og det kan være, at Uffe selv vil introducere sig lidt, når han kommer det til. Vi har jo en konference, jeg tænker, at jeg bliver nødt til, altså, som Claus også sagde, altså, han har måske stillet nogle spørgsmål, som vi så skulle svare på, og der kan jo altid være kritik af spørgsmålene, men man kan også være en fokusering og en yderligere aktualisering af spørgsmål, og det som der var, det var, altså, hvad forstår vi egentlig ved basale færdigheder? Jeg vil fokusere alene til at sige, at det er 0. til 4. klasses matematik. Hvordan vi har testet dem i IA-studierne, eller testet dem over tid, det bliver IA-studiet. Og så, hvad det er for basale færdigheder, vi i fremtiden vil kigge på. Der vil jeg, så frem der er tid til sidst, lige vende, hvordan vi sådan har prøvet på at kigge på en anden måde at undersøge elevers færdigheder på, som i e-teams nok er en del af fremtiden. Og det er lidt en pendant til det, Jan Meiding også sagde om Pearls. Så en agenda, 10 minutter til hver cirka. Kort beskrivelse af studiet og dets historie. Hvad er et basalt curriculum matematik? I hvert fald i et IA, en IA-forståelse. Og hvordan kan det relateres til fælles mål? Og hvordan tester vi eleverne? Og så, hvordan står det så faktisk til, altså, når vi bruger den her tilgang? Og der vil jeg kigge på det fra 2007 til 2015. Og det var meget interessant med oplægget omkring den historiske udvikling fra 1970 og frem, og hvordan at man der på et tidspunkt blev opmærksom på, at færdighederne i læsning måske ikke var helt, som man ønskede sig det, så kan det være, at jeg måske vil vise et lidt mere optimistisk billede af det. Så, beskrivelse af studierne. Altså, TIMSS er en blandt en buket af IA-studier, og Jan, han kunne huske hele sætningen i hovedet, altså for IA, som er et akronym, The International Association for the Evaluation of Educational Achievement. Jeg skal læse det op hver gang. Jeg har ikke det så internaliseret endnu. TIMSS, det er Trends in International Mathematics and Science Study, og så har vi E-TIMSS, som er sådan, man har kaldt det an innovative assessment for the future. Så det er der peger sådan i fremtiden. Men det er jo et studie blandt flere. Vi har ISIL, som er omkring Computer and Information Literacy. Vi har Pearl, som vi har hørt om, og vi har ICCS, som er vores International Civic and Society Citizen Education Study. De her studier, de kører derudad. Den ene bider den anden i halen, og I kan se frem til, der hvor pilen er, nemlig i slutningen af 2020, så kommer vi med rapporten for det, der hedder E-Teams 2019, som vi er i gang med at samle ind nu. Så mens vi sidder herinde, så har jeg en masse kollegaer ude på 204 skoler, ikke alle sammen i dag, men på 204 skoler, som har indvilliget i at gerne være med i den her test og gennemføre testen på computer. Og lad mig sige det sådan, der er jo kommet GDPR og mange andre gode ting i mellemtiden, og det betyder, at vi er i gang med at hente også samtykke ind fra 5.500 elevers forældre til at deltage i det her studie. Og det har givet lidt sommerfugl i maven, kan jeg godt fortælle. Men det viser sig rent faktisk, at der er en positiv indstilling til det, når vi fortæller, at det her ikke anvendes til at benchmarke, altså til alene at måle, hvordan vi klarer os i forhold til andre lande, men at vi kan sige noget didaktisk om, hvad der er, der foregår i skolen, og hvordan vi eventuelt kan gøre en i øvrigt god skole bedre. Det koster en masse penge. Det har jeg lige taget med. Det er bare for at vise det. Lidt over 13 millioner kroner for at gennemføre én gang TIMSS. Så kan jeg se de andre. Det er sådan cirka det samme for Pearls, og så lidt mindre for de andre. Så i alt så er det noget, vi bruger mange penge på, og derfor skal vi også have noget ud af det. Altså, sådan må det være.
lidt omkring historien. Altså, nu blev det sagt, at man ikke målte i 70'erne sådan, som man måler i dag. Faktisk, når man kigger på nogle af de andre lande, så har man også tidligere målt. Og IEA-sammenhæng, det er en organisation, der går tilbage til 60'erne, og allerede det første, First International Mathematics Studies, med det lidt uheldige akronym FIMS, der deltog 12 lande. Sverige og Finland var deltagere. Så har vi FIS, som det er heller ikke et særligt heldigt akronym på dansk, som var First International Science Study. Så det var delt på det her tidspunkt. Mathematics og Science var delt. Det var de 10- og 14-årige, og Sverige og Finland var med. Så fik vi den anden matematikundersøgelse i 82, hvor Finland og Sverige deltog, og så Science Study, hvor Norge også deltog i 84. Så tanken om, at det her med at lave internationale sammenligninger, internationale assessments, at det skulle være sådan noget, der er kommet til inden for de sidste 15 år, det er i mit perspektiv en fejltolkning. Hvis man faktisk går tilbage, så vil man også opdage, at vi har haft censusundersøgelser af skolebørn på en lang række områder helt tilbage i 1800-tallet. Det var nogle områder, som vi i dag ikke vil tillægge så meget værdi eller overhovedet gå ind og undersøge, men man havde faktisk en censusundersøgelse på hår og øjenfarve i 1880'erne. Og det var altså alle skolebørn i kongeriget. Så det her med at have data for elever, det er ikke noget nyt for så vidt. Det, jeg vil kigge på i dag, det er så, der var 95-undersøgelsen, som vi deltog i 8. klasse, og så var der et langt slip ind til 2007, hvor vi igen fra dansk side deltog i TIMSS i 4. klasse, og det har vi så gjort i 7, 11 og 15. Og hvis vi sådan kigger på vores nordiske lande, så er Sverige, Norge, de har været stabile, både i 4. og 8. klasse hen over perioden, hvorimod Finland har haft et lille udfald på 8. klasse i 15, men er med i 8. klasse i 19, og Danmark, vi har alene undersøgt 4. klasse. Fordelen ved de lande, der undersøger både 4. og 8. klasse, det er, at dem, de har undersøgt i 4. klasse, 4 år efter, så går de i 8. klasse, og så har man et billede for, i hvert fald, hvordan populationen forandrer sig hen over de her 4 år. Alt det her med at måle trends, og jeg synes, han skal på. Nu er Peter Allerup her ikke i dag, det var næsten til ære for ham. Men altså, for at overhovedet kunne tale om, at der er noget, der bevæger sig, så skal man have en målestok, som måler ens hver gang, og hvor afstanden mellem de enkelte afmærkninger på målestokken er den samme. Og det kan man med den her RAS-model. Men det gør også, at man kan udskifte opgaver, og man kan i øvrigt se på, hvordan grupper af elever klarer sig, eller subdomæner inden for testen, hvordan det fordeler sig. Og det vil jeg bruge lidt i dag. Så det var den første indledende del. Det var historien omkring IA, at de uheldige akronymer, og at forskning inden for det her område har en længere historie, end man umiddelbart lige i første omgang antager. Så, men hvad består så det her basale curriculum i matematik i IA-studiet så af, og hvordan tester vi den? Og der allerede tilbage der ved Second International Mathematics Study, der implementerede man sådan set den her model. Det er design, og det har fulgt studierne fremadrettet. Og hovedideen er, at man starter ud med at kigge på, hvad er det intenderede curriculum? Altså, hvordan er det, de enkelte uddannelsessystemer beskriver, hvad det er, der søges at blive undervist i, lært af eleverne i skolen. Så det er sådan intentionen. Vi har de fælles mål, og der er et fokus på uddannelsessystemet. Det er lige sådan som den indledende del. Og det, nu er vi nu her i den her runde cirka 64 forskellige lande med, og det kan jeg da godt sige.
det giver jo stof til diskussioner om, hvad bør så være med i det her kernekurrikulum, som vi så efterfølgende går ud og undersøger. Uden at have sagt for meget, der var en arabisk delegation, som tænkte, at det her, og det var inden for science-delen, at det her med evolutionslære, det var jo ikke en del af deres curriculum, så hvorfor i alverden skulle vi begynde at have spørgsmål med til det? Det var der så flere lande, der så havde, så det blev ikke taget ud. Men det siger noget om den der kamp, der er om curriculum. Altså det er ikke sådan et område, hvor der er et given facit. Altså det er en afhandling og et spørgsmål om, hvad man også mener er de væsentlige eller basale færdigheder, som elever skal have med sig. Så er der det implementerede curriculum. Altså hvad sker der så fra det intenderede til det implementerede? Og det er på skolen og klasserum. Og i TIMSS-undersøgelserne, der afdækker vi det i form af lærerspørgeskemaer og skolelederspørgeskemaer. Og der er også nogle spørgsmål til børnene, hvordan de oplever de forskellige ting, hvad de har mødt, men i høj grad det implementerede curriculum, også i dag, det vil tage udgangspunkt i lærerbesvarelser. Så er der det opnåede curriculum. Altså, hvad fik de faktisk lært? Og der er fokus på eleven. Så det er sådan et design, som har ligget til grund for måden at skrue studierne sammen på, og som har en lang historik, og som jeg vil vise lige om lidt, faktisk går meget godt i spænd med den måde, vi ellers tænker curriculum i matematik. Så tilbage til, da man så gennemførte den anden SIMS, hvor vi brugte det her framework første gang, der gjorde man op i nogle områder og siger, hvad er sådan de her kerneområder, og hvor mange opgaver, hvor meget skal det fylde? Og hvis man kigger på tal og algebra, det er sådan omkring et par 50%, alt efter om det er den longitudinale version, den cross-sectional eller på tværs af den. Men det siger noget om, hvor meget fylder det. Altså, det sender et signal om, hvad er fokus i curriculum. Geometri og måling, som er slået sammen, en 40 stykker, og så deskriptiv statistik, som egentlig er at kunne læse tabeller, læse enkle grafer osv. Det, som vi senere hen har kaldt data, 10%. Så det var sådan fordelingen der i 80'erne. Og hvis vi så kigger på, hvordan frameworket er i dag, så har det sådan set ikke forandret sig så vanvittigt meget i virkeligheden. Så når vi taler om det her med, at den nyfaglige vending i skolen, så er der trods alt i hvert fald i den måde, vi undersøger matematik og det matematiske curriculum på, en grad af hvad skal man sige, vedholdenhed og en grad af, at det er de samme områder, som vi lige stand som har haft i fokus i nogenlunde samme størrelsesorden. Altså tal og algebra 50%, måling, geometri 30% og data og datapræsentation cirka 20%. Udover de her faglige dimensioner, som er en del af opbygningen, så har vi en række kognitive dimensioner. Og det vil sige, at det er de samme opgaver, men de har altså de vidner om, at man klarer sig på en bestemt måde på de her kognitive dimensioner også. Altså hvor viden det er omkring 40% i 4. klasse, anvendelse 40% og ræsonnement, kritisk tænkning og vurdering 20%. Så det er frameworket. Og hvis vi kigger tilbage til 2015, så bare for at sige, altså det er ikke kun multiple choice opgaver. Det er også en lang række opgaver, hvor man lige stand som i Pearls, giver en skriftlig feedback, en beskrivelse af, hvad har man gjort, man har begrundet, man viser, hvorfor man tænker, at det her det er det rigtige resultat, eller hvad det måtte være. Så. Lige for sådan give et par eksempler. Jeg har ikke kunne tage den nye e-TIMS med, som er sådan interaktiv, hvor man egentlig har et laboratorium, hvor man kan prøve ting af
både matematikting og også i høj grad science. For eksempel smelte noget, noget sukker, og hvor meget temperatur skal der til, og sådan nogle ting. Og så kan man flytte på nogle kurser, sådan at man kan eksperimentere i selve testen. Det vil sige, at testen går fra at være en test til egentlig at være en undervisningssituation i et eller andet omfang. Nå, men for at give et indtryk af det, så er det gengivet, og I kan finde det i TIMSS-rapporten 15. Og inden for viden og inden for det her data, altså datapræsentation, og den her opgave, der var der så 25% af eleverne, der svarede rigtigt. Og den næste, som jeg skal vise bagefter, det er inden for anvendelse, og det er inden for tal og algebra, og der er cirka 23% af eleverne, der svarede rigtigt. Og I kan næsten bedre se det, end jeg kan på den lille skærm her. Men altså, det handler om, at i triathlon skal deltagerne først svømme, cykle og så løbe. Og tabellen viser resultaterne for Karen, Bibi og Sara. Og et af de totale resultater er udfyldt. Altså man skal have en idé om, hvad er totale resultater. Og udfylde jo de marginale resultater for at kunne komme videre. Og jeg har siddet derhjemme og regnet lidt på det. Fordi jeg tænkte, det går ikke, at jeg står her og skal præsentere matematikstudier, og så lige laver fejl i hovedregningen. Det er ikke i dag, det skal ske. Og Sara, og så svarer jeg så til den første. Den person, der slutter med det mindste antal minutter, vinder. Hvem vandt triathlonen? Og hvor lang tid brugte hun? Og jeg tror, det er Bibi. Og 245 minutter. Og så bliver jeg nødt til at resonere i forhold til, hvad skal man sige, at læse både tabellen horisontalt og vertikalt. Og så får jeg øje på, at det er nok i svømning, hun skal gøre sig bedre for at have en chance næste gang, måske. Yes. Så er der en anden opgave, og det er brøkregning. Og som jeg skal vise lidt senere, så altså brøkregning indgår jo i fælles mål i et eller andet omfang til 3. klasse, men sådan at begynde at regne med brøkker, det kommer så i mellemtrinnet, men i den tidlige del af mellemtrinnet. Og når vi ligger i 4. klasse, så ligger vi sådan lige imellem. Ikke? Og vi tester her i foråret, det vil sige, at hele 4. klasse er jo ikke gået. Altså, så der er sådan en grad af overlap eller manglende at komme i gang. Så Lars har en halv liter appelsinjuice, Andreas har 3/4 liter appelsinjuice, og hvor meget appelsinjuice har Lars og Andreas i alt? Så må man skrive sig en brøk. Jeg plejer at være spørge. Men det er altid en god idé at finde fællesnævner. Ja, ikke? Ja. Så. Se, og hvordan står det så til med de basale matematikfærdigheder, når vi så tester i 4. klasse? Altså, der kan man sige, at det er en tenderet curriculum. Altså, der får jeg øje på, at vi har i forhold til det curriculum, som er hvad skal man sige, afdækket på tværs af lande, og så det curriculum, som vi inden for fælles mål, i fagformål og kompetencemål osv., der er et stort sammenfald. Altså tal og algebra, geometri og måling, statistik og sandsynlighed. Og jeg vil ikke gå igennem dem. De af jer, der underviser i indskolingen i matematik, kender det sandsynligvis. Men det er for at sige, altså det er mange af de samme videns- og færdighedsmål i fælles mål, som vi finder i testen under videns- og anvendelsesmål. Men så har vi også resonemanget, og det fremgår ikke særlig tydeligt, når man læser fælles mål. Det fylder ikke så meget i vores test, 20% af opgaverne, men som vi skal se, så er det måske et sted, hvor vi faktisk er dygtige. Så det giver anledning til at diskutere, altså hvad er det, vi har i curriculum, og har vi nu lavet en struktur, som får de væsentlige dele med. Den kan vi tale lidt senere. Det samme er for geometri og måling. Og altså eksempelvis, eleven kan opdage sammenhæng mellem plane og enkle rumlige figurer. Eleven har viden om geometriske egenskaber ved enkle rumlige figurer.
hele tiden det der veksel mellem viden og færdighed. Og det der er, det er, at det er dels det at kunne gengive figurer, kunne lave placeringer af figurer, kunne lave måling inden for figurer, altså placeringer og flytninger. Alle de dele har vi med i Teams-undersøgelsen i det domæne, der handler om geometri og måling. Her der kalder man det så i fælles mål, der kalder man det for statistik og sandsynlighed, og der er det i vores internationale oversættelse, men det er de samme indholdsdele, der taler vi om data og præsentation, og i særdeleshed i indskolingsårene, altså det at kunne aflæse figurer, tabeller, gengive figurer osv. Altså alene det, at man eksempelvis er opmærksom på, hvor altså når man har et søjlediagram, altså hvor starter y-aksen hen, sådan at man ikke alene kigger på, hvad for en af søjlerne er højst, når man sammenligner, men også har en idé om, at y-aksen kan være knækket og starte for eksempel ved 100 i stedet for 0. Sådan nogle forhold. Yes. Og så det er jo sådan det intenderede curriculum. Altså, så konklusionen indtil videre er nu, at Teams-studiet på tværs af alle de her lande og arbejdet med at afdække, hvad er landenes uddannelsessystemernes intenderede curriculum, det flugter godt med det intenderede curriculum, vi har i fælles mål. Men det siger jo ikke noget om, hvordan det er implementeret. Altså om det er det, der sker derude. Altså, jeg har lige standet som Jan, men mange år senere stået derude i klassen og undervist. Og den her idé om, at der skulle være et en-til-en forhold mellem, dengang var det CQF'erne, og så det, som der skete i klasserummet. Der var mange andre ting, der kunne forstyrre det her en-til-en forhold. Så derfor undersøger vi også, hvad er det implementerede curriculum? Altså, det gør vi på baggrund af det her lærerspørgeskema, hvor vi tager de tre områder, altså tal, algebra og geometri og måling og datapræsentation, bryder dem ned i underspørgsmål og spørger lærerne, er det noget, som eleverne har mødt på nuværende tidspunkt, altså i indeværende skoleår, 4. klasse, er det noget, de har mødt før 4. klasse, eller er det noget, de faktisk aldrig har mødt? Og det er et eksempel fra lærerspørgeskemaet for tal, altså har de mødt hele tal, inklusive positionsværdi og størrelsesorden, og så er der så de her tre svarmuligheder, overvejende gennemgået for dette år, overvejende gennemgået. Nej, overvejende gennemgået før dette år. Det står småt her. Overvejende gennemgået dette år, endnu ikke gennemgået eller netop introduceret. Så det er sådan en måde at undersøge, hvad er så, hvad har de mødt, de her elever. Se, og så vil jeg lige bevæge mig videre til det opnåede curriculum, inden jeg viser resultaterne og holder de to ting sammen. Og det er så elevernes gennemsnitsscore inden for hver af de her fag, eller faglige og kognitive dimensioner. Altså inden for henholdsvis tal, algebra, geometri og måling, data og præsentation, og de tre kognitive områder, altså viden, anvendelse og resonemang. Fordelt på køn, og det er egentlig bare for at slå en stor pæl igennem en stereotyp forestilling om matematik og køn, drenge og piger. Fordelt over tid for at sige, hvordan er det egentlig, det ser ud? Hvordan er de basale færdigheder, hvordan har de forandret sig over tid? Og så fordelt over de nordiske lande, som vi normalt sammenligner os med. Og der skal jeg sige, som I så på den tidligere, så Finland kom jo først med i 4. klasse i 11, så i 7 er det kun Danmark, Sverige og Norge, som der er data for, så lister Finland sig ind der i 11 og med i 11 og 15. Se, sådan har det bevæget sig.
Og hvis I kigger på det, så vil I lægge mærke til, at øverst op, der kan I se, nu starter vi i 7. Danmark ligger fornuftigt, og så kommer Finland ind. Damn. Men så sker der noget. Hvis det skal læses på den her måde, at altså, det her det er ud af x-aksen, det er scoren for piger. Op af y-aksen, det er scoren for drenge. Og det vil sige, at hvis landet ligger på højre side, ud af mod x-aksen af diagonalen der, så scorer pigerne bedre end drengene, eller højere end drengene, og omvendt. Og I kan se, at Finland taber terræn der i 15, og det er hovedsageligt drengene, de taber. Pigerne, de forbliver uændret. Så I har en idé om, hvordan grafen fungerer, og hvordan den bevæger sig nu, inden vi går videre til at skal se bevægelserne over tid, over køn og mellem landene. Men altså, godt udgangspunkt i 7. Finland kommer ind, og så overhaler Norge. Der sker noget i Norge. Det er ret tydeligt. Det er en vedløbshest der mellem 11 og 15. Men det var sådan de overordnede. Og så vil sige, hvad er så det implementerede curriculum? Altså, hvad er det, de møder? Og det her, det er en opgørelse for, hvor mange procent af eleverne, der har mødt de elementer af curriculum, der handler om tal og aritmetik, eller tal og algebra, på det her tidspunkt. Den lysegrønne, er det ikke? Lysegrønne kalder vi den, 2011, og den, som var mørkeblå i mit statistikprogram, det er 2015. Og der kan I jo også se bevægelserne, altså at man har fra 11, der har man i høj grad i Norge, vi så højdespringer i Norge, men der har man altså i høj grad fået løftet andelen af elever, som har mødt de her områder. Altså faktisk blev undervist i det. Og det er dybest set såre banalt. Ja, ikke? Men der er en sammenhæng mellem at have mødt stoffet og faktisk også at kunne stoffet. Så nogle af de her forandringer mellem landene, når vi kigger på, hvordan lærerne implementerer curriculum, der kan vi også se det i nogle af resultaterne. Det er ikke sådan en til en. Hvis man kigger på det, Så Norge, de flytter sig meget, Finland flytter sig ikke så meget, og Danmark flytter sig lidt op. Så det er mest Norge, der skaber en forandring der. Og hvis vi kigger på, hvordan det så var inden for det område, ja, så kan vi jo se, at vi stagnerer der. Norge overhaler os indenom. Vi synes, at stagnerer der mellem 11 og 15. Og så overhales vi indenom, men dog, og det skal vi huske på, altså, og det er jo derfor, når vi snakker om det her med, at alene bruger det til at se på, om man flytter sig på benchmarken, så overser man det forhold, at vi jo alle sammen i Norden blev dygtigere stort set. Altså hele bevægelsen er gået i retning af at blive dygtigere, og det vil sige, at den relationelle placering, kan jo godt være, at nu er vi blevet overhalet indenom af nordmænd, men vi skal jo ikke glemme, at det går faktisk i den rigtige retning. Det går slet ikke så dumt endda. Det var for tal. Så for geometri og måling. Det kan man sige, det er virkelig et område, som har fokus i indskolingen i Danmark. Vi er dem, hvor eleverne i højst grad møder det forhold, eller de her dele af curriculum. Og der er sådan en stigning stort set over hele linjen på nær Norge, der falder lidt på det område. Og lad os så prøve at kigge på, hvordan det fordeler sig. Vi ligger helt i top. Vi har brugt meget tid på det. Mange eleverne har mødt det, og vi er faktisk også dygtige til det. Og Finland falder lidt og var ikke rigtig med der. Men det, som er interessant, det er igen at se, altså, det er også et område, hvor Norge virkelig skaber en forandring.
så er der det her, det fylder ikke meget i fælles mål. Og jeg synes, det er interessant, at det fylder så relativt lidt, hvis vi kigger på fælles mål. Så altså, det, der handler om, nu kalder vi det statistik og sandsynlighedsregning, også for de små klasser i virkeligheden, så er det data og præsentation. Hvis vi kigger fra 11 til 15, så er der jo et drop i, hvor mange elever, der faktisk møder de her dele i curriculum i Danmark. Altså fra 75-76% til godt et par 60%, hvorimod Finland de er helt op og nærmest røger overlæggeren og har flytter fokus på det her område markant. Og hvis vi kigger på, hvordan det så har bevæget sig, ja, nu kommer vi til 11 og så frem til 15, der har vi så et fald, ikke? Altså, der er ikke fokus på det, og derfor så sætter det sig igennem i, hvad ungerne de kan inden for området. Banalt, men dog alligevel vigtigt at pointere. Christian, kan du ikke gentage, hvad datapræsentation bestod i? Data, det er figurer, det er tabeller, det er det at kunne læse en tabel, som vi så tidligere. Det er at kunne læse enkle figurer, vide, hvad et søjlediagram er, osv. Så det er ikke data, som vi nogle gange bruger data i sådan almen beskrivelser i forskning, men i højere grad. Men det er heller ikke statistik, deskriptiv statistik i nogen grad, men det er i indskolingen. Så er der det her område, altså have viden om tingene. Ikke? Det er de kognitive dimensioner, så er de jo ikke direkte linket til vores spørgeskema, om det har været implementeret, om det har været undervist i. Altså, så derfor så får I ikke de her søjler den her gang. Men altså, udgangspunktet er okay, altså, og det er drengene snarere end pigerne, der har viden, og det er lidt anderledes i Norge. Men der er ikke store kønsforskelle. Det er der virkelig ikke. Altså, det vil ikke. Vi har lagt mærke til, at alle de bevæger sig ind omkring plus minus de her 10 score points. Inden for anvendelse, vi synes at stagnere lidt, og så sker der noget ude omkring os. Vi lå relativt højt i forvejen, og igen, så sker der noget omkring os. Og slutlig resonemang. Altså noget af det, som vi faktisk siger, at vi er dygtige til i den danske skole. Altså at kunne resonere, kunne lave problemløsning, kunne begrunde osv., kunne se sammenhæng. Og rent faktisk så klarer vi os ret godt, vil jeg sige. Og vi forbedrer os væsentligt fra 7 til 11, og har stadigvæk lidt bevægelse i den retning, men det tager af fra 11 til 15. Yes, det var mit bud på intenderet, implementeret og opnået curriculum, basalt curriculum i matematik i indskoling til 4. klasse. Og det var mit bud på, hvordan vi relationelt har bevæget os. Og samlet set, så vil jeg godt lægge hovedet på blokken og sige, at hvis Produktivitetskommissionen eller det økonomiske råd i stedet for PISA havde valgt at kigge på, om vi har øget produktivitet ved at kigge på 4. klasse, så har de fået et andet billede. Der sker saksus med noget fra 7 til 11 til 15. Og vi skal huske på, det fik jeg ikke sagt, og Jan fik det heller ikke sagt, at start for de her undersøgelser, det er, at man har sagt, at 500 point, det er det internationale gennemsnit, og vi ligger altså over. Ikke? Så de basale færdigheder i 4. klasse, og nu kan det være, at det ser anderledes ud senere, ikke?
Men de basale matematikfærdigheder i 4. klasse, det er simpelthen slet ikke så ringe endda. Yes. Velkommen til Uffe Jernqvist, vores professor i matematikdidaktik her på stedet. Og mens at Christian og Uffe lige forvekslede mikrofoner her, så kan man jo sige, at det var imponerende det her med Norge jo. Som når man ser norske tv-udsendelser for tiden, du ved, hvad sker? Hvad er det, Christian? Der er sket. Kan du sige noget mere om det? Altså udover at de bevæger sig? Jamen altså en af de ting, der er interessant i den sammenhæng, det er, at Norge er gået i gang med fagfornyelse. Altså, de er faktisk i gang med at kigge på det intenderede curriculum. Og det, der er også hovedbudskabet, det er sagt som ikke ligegyldigt, hvad vi beskriver som det basale. Men det basale er ikke naturgiven, og det vil sige, at det står til forhandling. Og den forhandling, den bør i mit perspektiv være en vekselvirkning mellem forskere og praktikere i grundskolen. Vi har i 2019, der spørger vi også ind til læremidlerne, fordi at det her perspektiv om, altså hvis det ikke er i læremidlerne, det intenderede curriculum, jamen så er der jo en sandsynlighed for, at det ikke bliver undervist. Derfor så har vi spurgt til, hvad er det for materialer, I bruger? Og der glæder vi os rigtig meget til at kigge på, om der er en sammenhæng mellem det, som lærerne siger, de har været igennem, hvad for læremidler de bruger, indholdet i læremidlerne, og så, hvad kommer der i grunden ud af det? Tak.